Hun er helt holdt op med at komme. Du vil jo ikke se hende. Ringer hun heller ikke mere? Hun ringer hver eneste dag. Hver eneste dag? Mhm. Jeg drømte, hun var sammen med en anden. Det tror jeg ikke, hun er. Det ved du sgu da ikke en skid om. Nej, det er rigtigt, Jorgen. Det ved jeg ikke noget om. Kæft, hvor er du egentlig grim. Ja, jeg har ikke været så heldig, som så mange andre kom. Er der ikke en af de der kirurger, der knipper dig, der kan fjerne alle de der poser, rynker, du har rundt om øjnene? Det ved jeg ikke. Eller det gider det, som I måske ikke gør for dig, eller? Er der sådan en... Nu spørger jeg lige ud af posene. Er der sådan en liste, man kan skrive sig på, og så tømme sig op i dig, eller hvad? Jeg synes ikke, vi to kender hinanden så godt, så jeg skal svare på det. Hæ? Nu giver jeg dig bare et godt råd. Du skal bruge det eller ej, ikke? Du skal eddermame tage det, du kan få, ikke? Af hvad? Af mænd. Trænger du ikke til noget frisk luft? Hvad tænker du på? Hvad med at gå en lille tur, når vi har spist? Bare en lille en. Værsgo.